Trier Kunst videokanal, YouTube-kanal på den dejlige sommerdag, ja, forårsdag, en af de første rigtige forårsdag her, der vil jeg spille en lille sørgelig sang, og derfor har jeg taget solbriller på i dag, og det er en sang, som jeg lavede for mange år siden, dengang Rebecca Bryl og jeg havde et anpartsselskab, som hed Banal Music Apps. Og så spørger man sig selv, hvorfor hedder det Banal Music Apps? Jo, det kan... Og husk, I øver B'et. det kan den her sang måske være med til at forklare. Den hedder Alle, blomster, visner. Dengang jeg var dreng, fik jeg en have. Kun et lille bitte stykke jord. Og drog ud i verden, gravet mange andre havets jord. Men hvorhen jeg endte på min færden, huskede jeg den gamle gardners ord. Men da jeg så til sidst kom hjem til haven, var den gamle gardner netop død. Og ham der stod en sten på graven, og på sten stod de ord, som lød: alle blomster visner, alle gamle planter dør.